Halløj, Team BP her. Vi sidder lige nu i bilen på vej hjem fra Kalundborg. De sidste 2 dage der har vi været på Kalundborg-messen, og det synes vi faktisk er gået rigtig godt. Vi har fået solgt fået solgt foreningen rigtig godt, og vi har fået uddelt en hel del materiale. Og så har vi fået lavet en masse optagelser. Så interviews. Så nu kan I følge med. Her kommer nogle klip om, hvordan det gik. Ungdomsuddannelserne her i Kalundborg, de tilbyder noget, der hedder UPCN. Det er en psykologordning. Det betyder, at hvis der er nogen af vores unge, der har det svært, så kommer de ind til en samtale hos os som studievejledere, og så visiterer vi dem til en psykolog, der skal tale med. Det er faktisk et meget, meget godt tilbud, som de her 3 kommuner her, Odsherred, Kalundborg og Holbæk har sammen. Og det er ungdomsuddannelsesvejledning, der står for administrationen. Og skolerne betaler ind til en pulje. Og vi kan se et øget behov, det må vi sige. Der er mange unge, der har det svært. Og hvis man har det svært, så er det svært at gennemføre en uddannelse. Så hvis man skal lige have fod på det, og så kan man fortsætte sin uddannelsesforløb. Så har vi også mulighed for at søge ekstra midler, mentortimer fra SU, assistentuddannelsesstøtte under SBS, ikke? Specielt. Jeg hedder Patrick Hansen, 19 år gammel, og diagnose med ADHD. Og du går på CSU? CSU Kalundborg. Kan du forklare lidt om, hvad det gør for dig? Altså, da jeg startede dernede, der var jeg meget temperamentsfuld. Jeg skulle ingenting til, at jeg lukkede ned og fik sort klapper for øjnene. Og der var flere lærere, der skulle stoppe sådan her og komme op og slås. Og så gik der lige et års tid eller 2, begyndte jeg, et halvt år, begyndte jeg på kokkelinjen, og jeg uddannede mig som kok. Noget af det, du har store problemer med, eller har haft store problemer med, det temperament. Ja. Har du så kunne mærke, at det, de har gjort, det har hjulpet? Ja. Jeg for eksempel, nu har jeg ikke været på medicin i 2 år. Så jeg har fået et stort fremskridt, da jeg startede den og hjulpet mig meget. Hvornår fik du så konstateret diagnosen? Det tog mig og min mor 7,5 år at finde ud af. Da jeg flyttede fra Jylland, så fandt vi en læge, der finde ud af, at jeg havde ADHD. Både MR-scanning og alt. Jeg arbejder som socialpædagog på en skole, der hedder STU, som er en forkortelse af særligt tilrettelagt ungdomsuddannelser. Kan du så til psykiatrien, så det er kortøvelser? Jeg kender til det i forbindelse med, at jeg har nogle dejlige unge mennesker, som af en eller anden årsag er i kontakt med dem. Ja. Har du hørt om vores unge afdeling til BP? Ikke så meget, men jeg har hørt noget, men ikke så meget. Og hvad har I mening om det? Jeg synes, det er super fint, at I er nogle mennesker, som fortæller om jeres situation, fordi det gør, at mine elever på skolen og de mennesker, som jeg arbejder til sammen med, finder ud af, at det er faktisk ikke så farligt at gå og fortælle højt om, hvordan man har det på forskellige ting. Så bliver man ikke så sygeliggjort. Plus, at det kan være rart at være sammen med andre mennesker, som skal have det på samme måde som en selv. Så man ikke bliver sat i bås.
Drop tabu, snak om det. Drop tabu, snak om. Drop tabu og snak om det. Drop tabu, snak om det. Hej igen. Hey. Så fik I jo set, hvordan det gik. Og hvis I har nogle kommentarer eller spørgsmål, så er I selvfølgelig velkommen til at skrive ind på ind på bloggen her. Så ellers så håber I, at I har haft en lige så hyggelig weekend, som vi har. Så ellers så, Team BP ude. Ses. Hygge jer.